Vi er en række læger og andre faglige personer, altså personer med anden faglig baggrund, der ønsker at arbejde med forskning inden for cannabis og cannabinoider. Vi ser, at der har været et behov for at lave forskning inden for området. Flere og flere patienter rapporterer brug af cannabis, og vi tænker, at der er i høj grad brug for at samle god viden og om gerne evidens for, hvordan virker cannabis, virker det efter hensigten, og hvordan virker det, og hvordan skal man dosere det, og hvad er der af bivirkninger. Så der er en lang række af spørgsmål, som vi ønsker at kigge nærmere på med gode forskningsmetoder, således at vi vil være i stand til i højere grad at kunne tage de rigtige beslutninger omkring behandling med cannabis og cannabinoider. Inden for de her mange forskellige områder, forskellige sygdomme og diagnoser, hvor cannabis og cannabinoider måtte være relevant. Cannabis har jo, hvad skal man sige, kan ses som værende et relevant behandling inden for neurologi, eksempelvis multiple sklerose patienter. Der er også andre patienter inden for det neurologiske område, eksempelvis patienter med mere sådan komplicerede smertetilstande, der hedder neuropatiske smerter, hvor at cannabis meget vel kunne være et vigtigt alternativ eller supplement til den konventionelle behandling. Endvidere arbejdes der inden for onkologien, altså kræftsygdomme. Der arbejdes inden for rheumatologi, det vil sige gigtsygdomme. Så det er mangt og meget omkring smerter, men også inden for andre former for symptomer, hvor cannabis kan ses som en mulig lindring på, eller supplement til den lindrende behandling i forhold til den konventionelle behandling. Man kan sige, at vores mission er i første omgang at knytte forskere sammen, således at man kan dele erfaringer med sine forskningsprojekter, og både i forhold til gode erfaringer, men også til, hvor man måtte eventuelt have udfordringer, således at man kan hjælpe hinanden til i højere grad og mere effektivt at komme igennem sine forskningsprojekter, således at man kan lære hinanden. Vi er ikke der, hvor vi nødvendigvis vil oversætte vores forskningsviden til, hvad skal man sige, til egentlige behandlingsanbefalinger. Det i langt højere grad må ligge i de enkelte specialer, de enkelte selskaber inden for de forskellige specialer, og ligesom at tage den viden, som der er tilvejebragt igennem forskning, og så tænke igennem, hvorledes kan den anvendes i klinisk praksis. Så vores formål er primært at hjælpe og facilitere og udvikle forskning inden for det her område. Forskning er tidskrævende, og ikke mindst forskningen, der handler om patienter. Det er jo vigtigt, at vi overholder de regler og de bestemmelser, der er for god forskning omkring etik og datasikkerhed og hele taget sikkerhed for patienterne. Så det er en tidskrævende proces. Og det gælder ikke kun for cannabis og cannabinoider, forskning inden for det område, men det gælder inden for hvilken som helst område af forskning. Så det er sådan set ikke noget, på det punkt er det ikke anderledes. Men dertil vil jeg sige, at det er faktisk gået stærkt her inden for det sidste år til halvandet, i forhold til, at vi var nærmest på helt bar grund for halvandet år siden. Vi kan se nu, kvæg de aktiviteter, der kommer frem, der bliver rapporteret i Klinisk Cannabis Forum, at der er rigtig mange projekter, der er blevet sat i gang. Og det, der egentlig er så interessant, det er jo at se, at mange af de projekter faktisk udspringer fra stort set alle universitetshospitaler i Danmark. Så der er selvfølgelig også aktiviteter, der pågår i forhold til almen praksis og i forhold til regionshospitaler. Men samlet set må man sige, at vi er meget bredt dækket ind geografisk i forhold til hvad det er for et niveau af sundhedsvæsenet, og i forhold til de mange forskellige indikationsområder og sygdomsområder.
Så jeg synes, at man må samlet set konkludere, at vi er kommet rigtig langt inden for relativt kort tid.